mennesker mødes her. Velkommen med al slags vejr. Velkommen indenfor. Så ser vi, hvad vi når. Det er lettere at snakke om døden, hvis vi gør det. Lad dig ikke tage til takke. Ingen afstand her. Det er os, der holder øje med dig i livets mørke timer. Vi vil godt fordøje med dig uden afstand her. Sygdom og død og åndenød, smerter og fortvivlen. Sygdom og død og åndenød, lad os støtte dig. Har du mistet troen og fodfæste på din vej, så